Hvad forbereder I på, at så dejlig publikum skulle ud og gik på to ældre herrer? Men Flemming, vi har lige et nummer på tydeligt her. Det er også lidt. Indtryk. Det er et par blodfortyndere og lige nu. Hit, Peter. Nå. Den kender jeg godt, den her. Musik, som vi oplevede dengang, og jeg tror, vi føler det stadigvæk, som vi var i den tid. Tak.